tidligere på kendte YouTuber. Hey Janne, kan du ikke æde ligesom de gamle dage en burger med stor lag bøf i? Det kan jeg sgu da ikke, jeg er veganer. Okay, altså jeg var engang kærester med en, der var veganer. Der spiste jeg ikke dyr i næsten et helt år. Så jeg kan godt sige, at dengang hun slog op med mig, jeg bare kommet over hende. Nu skal jeg ikke tage den sætning forkert, vel? Så var der bare ned på McDonald's og skaffe den største burger, man kunne finde sig. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Fie Laursens nye musikvideo om Johnny Gade. Det værste er, det lort Fie laver, det tjener han flere penge end servicefolk får. Altså det der med at redde folk fra en brand og fange 20 og redde liv og sådan noget. Fuck det, ikke også? Vi vil lige nævne hurtigt, at dem der går i vildt tøj i fordel til dem der går i afslappet tøj, har mere at skjule end den anden person, så ja, jeg siger bare. Nå, lad os kigge på videoen. Jeg har givet dig følgere i tusindvis. Nå, okay, altså du har givet om alle hans subscribers åbenbart. Hvad så med de videoer, hvor Johnny snakkede om Tony og Albert? Skal de ikke også have credit, eller hvad? De ligger sgu da også tid og energi at lave noget lort, som Johnny kan snakke om. Altså, du kan ikke forvente at tage hele lavkagen, selvom der er lort nok på din kanal til, at det kan lade sig gøre. Lad os kigge videre i videoen. Du er ikke top 10, nej. Nej, fire, men der er vel nok en grund til, at han ikke ligger på top 10 i Spotify, vel? Når man ikke lægger autotune musik ud, som du gør, vel? Sagde jeg det? Nej, det. Lad os kigge videre i videoen. Johnny, du er en sinds første. Hvis jeg husker rigtigt, Fie, var det så ikke dig, der stod på en balkon og lurede efter, hvad din eks lavede? Okay, jeg skal nok være sød nu. Videre. Han kommer kun til fester, hvor man drikker sodavand. Det skulle da, fordi han fester med Armin. Har I ikke hørt, hvad han drikker? Og vi skal bare have noget saftevand i aften. I det mindste sætter de en god standard for børn. Skal vi høre, hvad Fie ellers har at sige? Du leger med Star Wars figur. Hey, du skal ikke det Star Wars, det har jeg godt sige dig. Har du set de moves her? Hvordan fuck starter man det lort her? Aha! Det er godt, jeg er alene hjemme. Skal du have bank med det her? Skal du have nogle tysk eller hvad? Lad os lige få den sidste scene af Fie Laursens video med. Ah, satan. Do you have Johnny G? Did you cut him? Cut? Jeg tror, du mener kort. Altså, jeg håber fandme ikke, det danske politi begynder at skære forbryder op. Det var alt for denne gang, drenge og Per. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde de værste ting som min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi i min næste video. Ja, det der ligger her. Det er Fies bog. Jeg har faktisk lovet, at jeg vil anmelde den her bog. Jeg ved ikke lige, hvordan hun sådan har det med mig, efter jeg lavede den her video, og har glemt at anmelde hendes bog. Det er fandme ikke mange point, jeg får scoret ved hende.